Vi kan jo ikke bruge 100 millioner kroner på forskellige erhvervsstøtteordninger, på festivaler og events og på at sænke dækningsafgiften, når vores folkeskoleområde, når området for udsatte børn, når dagtilbudområdet, når ældre- og handicapområdet bløder. Vi kan bide spise vores egen hale, vi kan tisse i bukserne, men det bliver vi kun klamme og kolde af. Jeg vil have vækst og udvikling i byen, og så vil jeg give så god en service, der er hurtigt plads til. Seneste skud på stammen af tåbeligheder, det er altså omprioriteringsbidraget. Og omprioriteringsbidraget, det kommer jo altså ovenpå en 10 år med skattestop. Det kommer oven i en serviceramme og en budgetlov, som betyder, at hvis kommunerne bruger lidt mere end det, der er budgetteret, så skal de betale en bøde oveni. Den 12. maj var der demonstrationer i 74 ud af 89 danske kommuner. Demonstrationer, der sagde nej tak til, at kommunerne hver år skal aflevere 1% af det samlede budget til regeringen i et såkaldt omprioriteringsbidrag. Et bidrag, der har mødt stor modstand ude i kommunerne, også blandt regeringspartiet Venstres egne borgmestre. Så da der blev indgået en ny kommuneaftale mellem regeringen og KL den 10. juni, så blev aftalen, at 2,2 ud af 2,4 milliarder føres tilbage til kommunerne i 2017, og at bidraget bortfalder i 2018, hvor der så til gengæld indføres et såkaldt moderniseringsprogram, hvor kommunerne tilsammen skal aflevere 1 milliard til staten. Det er en aftale, der er både godt og skidt i. Sådan er det jo altid, når man indgår aftaler. De år her, så må vi jo sige, at centralt fra, også fra den nuværende regering, har vi været hårdt prøvet på økonomiske side. Vi har kæmpet hårdt for at komme af med omprioriteringsbidraget. Det er sådan set også lykkedes. Men det modsvarer så et krav om, at vi skal effektivisere for 1 milliard sammen med staten i de kommende år. Så det er både plusser og minuser, og det samlede regnestykke, det vil vi så gøre op her efter sommerferien og se, hvad betyder det så konkret for Odense? Jeg tror, der hvor jeg kommer fra, der vil man have sagt, det kunne være værre, men det kunne dele mig også være bedre. Hvad kunne være værre, og hvad kunne være bedre? Jamen, det der kunne være værre, det var jo, at finansieret og slået omprioriteringsbidrag stadigvæk var en del af kommuneaftalen. Det er nu væk fra 2018, og vi får det meste af det tilbage i 2017. Men der kommer jo stadigvæk nye stramninger for kommunernes økonomi. Det nye, det er, at vi skal aflevere 500.000 hver år i sådan et effektiviseringsprogram, som regeringen vil have. Så det betyder, at vi er gået fra at skal aflevere 2,4 milliarder hver år til at aflevere 500.000 hver år. Så det er bedre, men det er ikke helt godt. Vi er jo i en tid, hvor kommunerne fattes penge, hvor vi har flere og flere opgaver, hvor vi har brug for mere og mere økonomi. Og så er det jo helt forkert, at man går ind og tager 500.000 årligt af kommunernes budget. Siger Enhedslistens Brian Skov Nielsen, hvis partifæller i KL's bestyrelse, er skuffet over, at den brede modstand mod omprioriteringsbidraget ikke kunne omsættes til en bedre aftale. Jo, det kan man altid sige, og det gør vi jo hvert gang. Jeg kan sige, at vi har haft massiv opbakning fra kommunerne. Omprioriteringsbidraget var jo forhat af alle kommuner, og det topmøde, vi holdt i KL, hvor alle kommunalpolitikere var med, der lavede vi sådan et pres på regeringen, at Dansk Folkeparti jo sprang og sagde, okay, pengene skal tilbage. Men det er jo sådan med sådan nogle økonomiaftaler, at samfundet bliver ikke rigere, at vi diskuterer tingene, så derfor er det inden for rammerne det, samfundet også skal holde til. Og borgerlige regeringer sidder jo i en voldsom klemme. De skal lave en finanslov med 3 borgerlige partier, der tabte sig betalt skattelettelser og lignende. Og det har vi tydeligt kunne mærke i hele det her politiske spil og de her forhandlinger, at de har ryggen mod muren. Men jeg synes jo, det er forkert, at man i en tid, hvor kommunerne pålægges ekstra udgifter til integration og god modtagelse af flygtninge, ekstra udgifter til stigende antal ældre, ekstra udgifter til stigende sundhedsudgifter, jamen at man så tager 500.000 om året. Og det synes jeg måske også, kommunernes landsforening burde have set sig for god til, og bestyrelsen burde have set sig for god til at skrive under på. Men ville ikke bare så have endt med, at så havde de bare vedtaget det inde på Christiansborg, altså hen overhovedet på kommunernes landsforening? Ja, det ved man jo ikke. Det skulle de jo have haft et flertal for inde på Christiansborg, og i den henseende havde det jo været spændende at se, hvad Socialdemokratiet og hvad Dansk Folkeparti havde stemt inde på Christiansborg. Det kunne jo være, at de havde stemt nej. Det kunne jo være, at de havde fulgt op på den politik, de gav udtryk for, og ligesom sat foden ned. Men det må vi jo se. Men under alle omstændigheder synes jeg jo, det er en stor sejr for den store folkelige mobilisering, der har været i forhold til at få det her omprioriteringsbidrag taget af bordet. Det er nu lykkedes, og det er godt. Og så må vi arbejde fremadrettet for at få taget det her effektiviseringsprogram af bordet også.
Og så er spørgsmålet, hvad den nye kommuneaftale vil betyde i Odense, og der frem til budgetforhandlingerne i september måned er udarbejdet voldsomme sparekataloger i de forvaltninger, der arbejder med velfærdsområder som folkeskole, børnepasning, ældrepleje og socialt udsatte borgere. Det er hverken guld eller grønne skove. Vi ved, der er plusser og der er minuser i den, og det er et kæmpe regnestykke. Hvad det betyder helt konkret for Odense, det regner med, at kan forelægge her i august måned over for byrådet, sådan så de er orienteret om, hvad det betyder for os. Og så vil det resultat indgå i de forhandlinger, vi skal have i efteråret. Så du kan ikke stå og sige nu, at den her aftale betyder, at de der store sparekataloger, der ligger på bordet, at de bliver annulleret? Nej, jeg kan så sige, at jeg har spillet ud meget tidligt på året med, at jeg gerne vil hæve skatten lidt, for at vi på den måde kan finansiere nogle af den gode service, vi skal have til vores borgere. Der er ingen tvivl om, at børnene, skolerne og de ældre har været hårdt prøvet i en længere årrække, fordi økonomien har været meget stram, og vi har været underlagt meget stramme vilkår, og derfor været udsat for meget store besparelser. Og jeg ser gerne, at vi letter trykker lidt på de områder der, ved at vi selv hæver vores egen skat en lille smule, og dermed kan løfte servicen en lille smule også i de kommende år. Det er min ambition. Jeg synes, de fortjener det, både vores medarbejdere og vores borgere, som er afhængige af den service, vi giver dem. Det er uanset om det er pasning, det er skoler eller det er ældre handicappede. Så det er et mål for mig at nå det. Det må vi se, hvor langt vi kan komme med det. Vi skal forhandle videre med regeringen omkring disse dele, og der håber jeg, at jeg med et flertal i ryggen i Odense Byråd kan hente lidt penge ind til at give en lidt bedre service. Det er der brug for. Der tegner sig PT et snævert flertal i Odense Byråd, hvor Socialdemokraterne, SF, Enhedslisten og de radikale vil gå efter, at Odense Kommune skal have lov til at hæve skatten med 1% de kommende år. Altså, aftalen åbner jo rum for, at man kan hæve kommuneskatten for 200 millioner, men det svarer ikke engang til at hæve den 1% her i Odense, så det skal i hvert fald ske over nogle år. Og det forudsætter også, at andre kommuner sætter deres skat tilsvarende ned, så det er sådan en slags nulsumsspil. Jeg håber på det. Vi har den suverænt laveste kommuneskat her på Fyn. Vi har et serviceniveau, der er derefter. Det kan vores borgere ikke være tjent med, det kan vores ansatte ikke være tjent med, og derfor er det super vigtigt, at vi gør, hvad vi kan for at holde anker fast på hans løfter, og vi gør, hvad vi kan for at sikre, at den skattestigning den bliver så stor som overhovedet muligt, og vi gør, hvad vi kan for at sikre, at alle pengene går ubeskåret til den borgernære velfærd. Da det er mere end usikkert, om Odense Kommune får lov til at hæve skatten, og om det vil være nok til at genoprette spareramte velfærdsydelser, så er flere partier begyndt at stille spørgsmålstegn ved den vækststrategi, hvor der hvert år bruges 100 millioner på byomdannelse, forkælelse af erhvervslivet og festivaler og events. Vi kan jo ikke bruge 100 millioner kroner på forskellige erhvervsstøtteordninger, på festivaler og events og på at sænke dækningsafgiften, når vores folkeskoleområde, når området for udsatte børn, når dagtilbudområdet, når ældre- og handicapområdet bløder. Vi er selvfølgelig nødt til at prioritere den fælles velfærd, og kommer det til det slagsmål i budgetforhandlingerne, så står vi helt klart på velfærdens side. Vi har længe talt for, at man burde stoppe med at hæve eller sænke dækningsafgiften. Vi har længe talt for, at man burde prioritere pengene til velfærd, og det er også den ambition, vi går til budgetforhandlingerne med. En vækststrategipenge, hvis vi bruger dem, så ligesom tisse i bukserne, så får vi ingen vækst og udvikling, så forsvinder investorerne, og så er vi lige langt. Vi skal udvikle den her by, og det er vi i fuld gang med. Vores transformation, vores investeringer, det er det, der skal skabe arbejdspladser og indtjening til byens virksomheder, til vores mange, mange ledige. Vi har rigtig mange ledige i Odense, og skal de i job, og det skal de efter min mening, de skal nå at stå op til om morgenen, så vi får et meningsfyldt liv, de tjener nogle flere penge selv, kan klare sig selv, og det må også bidrage til det her lokale samfunds udvikling og service. Sådan hænger tingene sammen. Det kommer ikke af sig selv, så vi kan spise vores egen hale, vi kan tisse i bukserne, men det bliver vi kun klamme og kolde af.